Ja, velkommen til vores studieprodukt 2 i krop og sundhed. Vi opstillet disse sundhedsmål. Vi må ikke drikke komælk i sin reneste form, og vi skal have minimum 1 kødfri dag om ugen. Og det gik fra den 1. november til den 1. december. De mål, vi har sat, har vi valgt ud fra, at det er 2 mål, som er meget oppe i tiden, og som bliver omdiskuteret i den offentlige debat. Vi blev enige om, at vi kun skulle holde os til mælk i sin reneste form, fordi det vil være svært at undgå generelle mælkeprodukter. Derudover så i forhold til vores kødfri dag, så er det meget oppe, da mange forskere konkluderer, at den her massive kødproduktion, som finder sted i hele verden, den medfører skadelige klima- og miljøpåvirkninger. Det er også derfor, at vi har valgt, at eleverne skal arbejde med dokumentaren Cowspiracy, så netop tager det her emne op til debat. Derudover så har vi stødt på overskrifter i medierne omkring, om det er sundt at drikke mælk. Og her har vi blandt andet stødt på overskrifter som 3 glas mælk om dagen koblet til øget risiko for død. Derudover så finder flere og flere laktosefrie produkter frem på markedet. Det skyldes måske, at der kommer flere laktoseallergikere, eller også er det bare et valg for mange borgere, at de vælger de laktosefrie produkter, netop for at undgå laktosen i mælkeprodukterne. Det er også blevet populært at være veganer og vegetar. Ja. Og der er endda kommet en veganer-uge, hvor restauranter rundt i København proklamerer med det. Ja. Så det er set ud fra et samtids sundhedssyn, og hvad der er oppe i den offentlige debat, vi har valgt disse mål. Og ydermere så har Fødevarestyrelsen og Sundhedsstyrelsen været inde og har ændret på deres mælkeindtaganbefalinger, hvilket vi kan se her. I den gule boks står der blandt andet, at børn mellem 1 og 2 år skal have 350-500 ml letmælk i døgnet. Før barnet er fyldt 1 år, må det ikke få komælk. Til børn over 2 år og voksne anbefales 250-500 ml fedtfattig mælk som mini, skumme eller kernemælk i døgnet. Og det er en ny anbefaling frem for, hvad der har været tidligere. Hvor der ikke har været nogen restriktion på, hvor meget mælk et barn efter 9 måneder må drikke. Derudover så har vi sat et billede af den her dokumentar Cowspiracy, som jeg omtalte tidligere, og så har vi blandt andet også sat en kommentar ind fra en kendt person i offentligheden, der også kommenterer på, at vi skal holde os fra mælk, fordi det ikke er sundt. Så det her er altså bare med til at understrege, at vores sundhedsmål tager udgangspunkt i, hvad der er oppe i tiden lige nu, pt. Som det kan ses i skemaet her, så har vi aftalt fra perioden start at mødes hver tirsdag aften for at lave noget kødfri aftensmad sammen. Og der har vi kunnet dele nogle opskrifter sammen og nogle idéer sammen og arbejde med den del for at inspirere hinanden i forhold til at kunne lave nogle af de her kødfri dage fremadrettet også. Det som I kan se her, så er det et udpluk fra vores sundhedsdagbog her. Og ud fra den her aktivitet her, synes vi det kunne være rigtig interessant at arbejde videre med det i vores undervisning med eleverne, som I vil se senere. Yes, følgende vil vi hver især fortælle om, hvordan det har været for os at arbejde med de her sundhedsmål. For mig selv har jeg fundet ud af, at jeg næsten kun drak mælk i kaffen, altså når jeg drak kaffe. Så det betyder også, at jeg i den her periode på den her måned har drukket væsentligt mindre kaffe, end jeg plejer, hvilket jeg føler har været godt for min mavesystem. Derudover så forsøgte jeg mig med 2 kødfrie dage om ugen, men det fandt jeg ud af, var væsentligt sværere for mig i forhold til det her med at undgå mælk. Jeg havde simpelthen, Det var pålæg, der var sværest. Det var svært, fordi jeg ville meget gerne spise kødpålæg til frokost blandt andet. Så at finde et alternativ der har været svært for mig. Jamen, de her sundhedsmål var ideelle for mig i forhold til, at jeg havde har spist rigtig meget kød og gør det stadig. Og i forhold til den del med at spise kød, der lykkedes det. Det fik jeg overholdt, og det var ikke noget problem overhovedet med at skære ned for mit kødforbrug. Derimod så min mælkeforbrug, som har en ret stor betydning i min hverdag, der var det lidt svært at skære ned på det, da jeg både spiser til morgenmad og også nogle gange til frokost og laver mad med det til aftensmad. Så det lykkedes ikke helt på grund af, at
det har fyldt så meget igennem hele min opvækst, og gør det stadig nu her. Så det kunne jeg ikke klare. Ja, og med hensyn til mine sundhedsmål og hvordan det er gået, så min overvejelse omkring processen, før det skulle gå i gang, der tænkte jeg, at det ville blive ret svært med kød, fordi jeg altid satte meget stor pris på kød. Og så med hensyn til mælk har jeg spist havregryn med mælk stort set hver morgen. Så det var nogle store forandringer, der skulle ske. Og så det har påvirket min hverdag på den måde, at det primært har været med indkøb, der har været det største faktor, der skulle ændres. Man skulle mere tænke over, hvornår man skulle have den kødfri dag, og man begyndte at udskyde det fra dag til dag. Men det lykkedes at overholde alle målene, ud over en enkelt gang, hvor jeg puttede mælk i kaffen. Og jeg synes faktisk, det har været nemmere, end jeg havde regnet med. Specielt de kødfrie dage gik ret nemt, da der er ret mange alternativer. Og med hensyn til, om jeg kunne leve med målene fremover, tror jeg sagtens, jeg kunne det. Der er ret mange alternativer til havregryn med mælk, for eksempel havregrød med vand, har jeg lavet en del. Og så hele det med det miljømæssige med kødproduktionen, det fylder også noget for mig. Så med hensyn til de punkter, så kunne jeg sagtens leve med det fremover. Ja, i forhold til mine sundhedsforandringer, så jeg spiste ikke særlig meget kød i forvejen. Jeg spiser nærmest kød 2 gange om ugen, så det var meget nemt. Desværre så var mælken, fordi jeg spiser havregryn om morgenen med mælk selvfølgelig. Og så har jeg et job, hvor jeg arbejder med kaffe og får gratis kaffe, og det har jeg faktisk altid drukket med mælk, så det var en stor udfordring for mig. Nu er jeg så bare begyndt at lave havregrød om morgenen, og det har været enormt rart, og jeg har haft mange positive resultater, også kropsligt, i forhold til hele mit fordøjelsessystem og sådan noget, så jeg har valgt at køre den videre, og udlade mælk fra min kost dagligt, og nu ser jeg mere kaffe med mælk som noget, som er en sjælden ting. Godt, videre herfra, der skal vi så kigge på, hvordan vi kunne lave en undervisningspraksis ud fra de her sundhedsmål i folkeskolen. Og derfor er det vigtigt at huske på det, vi fortalte i indledningen, omkring hvad der ligger til grund for, at vi har valgt de her sundhedsmål, da det er meget oppe i tiden og i den offentlige debat, der er det også det, vi vil videreføre over i undervisningen. Af teori, der benytter vi os blandt andet af Bjarne Bruun Jensens Den sundhedsfremmende skole, med fokus på handlekompetence som begreb. Og i den øverste røde cirkel, der står der, at for at en aktivitet kan betegnes som en sundhedsmæssig handling, skal de 2 følgende kriterier være opfyldt. Og så står der i cirklen, at eleverne skal selv være med til at beslutte at sætte aktiviteten i værk, og at aktiviteten skal rette sig mod at forandre tingenes tilstand i sundhedsfremmende retning. Så vi har især lagt meget vægt på, at i undervisningen, at eleverne skal være medbestemmende, hvilket fører os ned i den demokratiske sundhedsparadigme, hvor i den røde cirkel er udpeget, at man som mål har at øge elevernes handlekraft, og at en større elevgruppe vil være medbestemmende i undervisningen. Dernæst så har vi også prøvet at fokusere på, hvordan vi styrker eleverne i at fuldføre de sundhedsmål, som de jo så sætter. Det er vigtigt at fortælle her, at som vi også vil kunne se om lidt i vores undervisningsplan, at eleverne får et sundhedsmål tildelt, men skal også selv beslutte et sundhedsmål. Så hvordan vi styrker eleverne i, at de fuldfører de her mål, det gør man blandt andet ved også at kigge på Bjarne Bruun Jensens de her 4 sundhedsdimensioner, og netop fokusere meget på de her forandringsstrategier, altså hvordan vi klæder eleverne på til, når de ikke er i skole, og fuldfører deres sundhedsmål. Det ved at give dem nogle strategier, så skulle vi gerne være med til at styrke elevernes handlekraft. Og i forhold til vores undervisning, så og med hele arbejdet omkring en sundhedsdagbog, som vi også vil præsentere om lidt i vores undervisningsplan, så er det eleverne selv, der står til ansvar for at fuldføre den her sundhedsdagbog. Det vil sige, at det er dem, der skal notere den mad, de laver, de aktiviteter, de laver i deres hverdag, og skal ligesom kunne stå inden for, at det ligesom overholder, og dermed sikre, at de fuldfører det sundhedsmål, de har sat sig. Så dermed vil der også automatisk ske en form for
handlekraft og en styrkelse i, at de selv kan tage vare på og selv tage ansvar for, for at fuldføre deres sundhedsmål. Derudover så rent undervisningsmæssigt, så vil vi i undervisningsplanen fokusere på, at man i madkundskab, med inddragelse af madkundskab, at eleverne får inspiration til kødfri opskrifter, som de eventuelt kan tage hjem og lave til deres forældre. Og i samfundsfag, der vil eleverne blive oplyst via artikler og videoer. Vi har lavet et tværfagligt forløb med dansk og samfundsfag og madkundskab, og det er til en 7. klasse. Fokuset i dansk bliver mest genremæssigt, og forløbet er 4 uger, 3-4 uger, og de vil skulle arbejde med forskellige genrer, som den argumenterende og den instruerende. Og fagdidaktisk så er vi gået ud fra genrepædagogikkens teaching learning cycle. Ja, og under hele forløbet, der skal eleverne føre en digital sundhedsdagbog i Google Docs, som dermed er tilgængelig for alle elever. De sætter et sundhedsmål inden for motion, og lærerne sætter som mål nummer 2, som er minimum en kødfri dag om ugen. Eleverne opdaterer løbende deres individuelle dagbog i Google Docs. Da den er digital, kan eleverne nemt dele f.eks. opskrifter, cykelruter, motionsøvelser med mere mellem hinanden. Det næste del, det er for samfundsfag. Arbejde med krop og sundhed, som I kan se her via nogle forskellige artikler og film, hvor alle omhandler sundhedsdelen. Så skal de igennem det lave nogle aktiviteter, hvor de skal undersøge og diskutere krop og sundhed. Det skal måske også lige siges, at artiklerne omhandler meget kødspørgsmålet, da det er det, vi har sat op. Jeps. Sådan det ordentligt set i forhold til vores mål, så har vi dem fra faghæfte 21A. Alle de aktiviteter her, de skal lede hen mod en afsluttende øvelse, hvor de skal skrive en argumenterende tekst, hvor de kan argumentere for og imod det at spise kød. For ligesom at koble de to fag sammen. Præcis. Undervisningsplan, så har vi diskuteret i forhold til filmen Cowspiracy, om den bliver for moraliserende, om det bliver for pegefingerløftende over for eleverne, hvis det er, vi gerne egentlig vil bevæge os hen mod et demokratisk syn. Og det har været en diskussion, vi har haft lidt gang i, og det samme med artiklerne, at det skal ikke være en løftet pegefinger, det skal mere være en guide, og det skal mere være noget ny viden, som de kan vælge at bruge. Så ser I vores litteraturliste, og fra Bjarne Bruun Jensen, der har vi brugt de 2 paradigmer, og vi har brugt figuren, de 4 sundhedsdimensioner, og så derudover så har vi fundet mål til vores undervisning i faghæfte 21, og de andre, især nedenunder, det er litteratur til undervisningsplanen i forhold til artikler og film, som man kunne inddrage, og hvor vi har noget af vores viden fra. Studieprodukt 2. Tak for denne gang.